Dag YouTuber, velkommen til kamp nummer 10. Det er med Mese DK200, eller No Carry Vese, og igen Rune 2000, eller Rune med sin lille låner-account igen. Og to vi kender. Vi kender godt Jax. Men vi kender ikke Jax. Jo, vi kender da selve champen. Ja, vi kender da også alle de andre champs. Jeg kender ikke så meget din. Ja, jeg kender alle champs i gamet. Vise, hvad fanden er det for en grim ting, du styrer? Er den samme som før? Ja. Nå, det er fordi du har et ja, er hvad kalder du? Er du klar på en quiz, Steffen? Klar på hvad? Kan du A-N-N-I-E? Ja. Hvad er hendes spells eller abilities? Hvad er det? Hvad går det ud på? Bare se hvad de sådan nogenlunde gør. Det ved jeg ikke. Nå. Det kan godt være, fordi Annie er sådan en meget billig champ, og så mange de bruger, lige når de starter. Jeg har brugt hende meget. Jeg håber, at Jax starter. Den har Pyro, eller hun har Pyromania. Disintegrate og Incinerate, og så har den Molten Shield. Eller hun har, ved det så. Du lige at søge, eller hvad? Ja, jeg tænkte mig det samme, det er sådan, skal jeg blive ved med at sige indtil jeg finder ud af det? Men jeg tænkte, nej, jeg siger bare nej, det ved jeg ikke, og så søgte jeg videre. Er du klar til, at vi åbner dem? Måske. Jeg stiller mig her. Du stiller dig der, jeg stiller mig. Ah! Det var herovre. GG! Der var en der. Nå, flot klaret. Hvad level var det, den højeste level? 16, og det var brand. Hvorfor er jeg bare mod de der high rank? Hvorfor er der sådan noget mærke noget under deres liv eller health bar? Fuck mig. Det er meget på det røde. Oh, ikke cool. Så det er noget, nyt noget til ADC, eller hvad? Nej, det er kun ham. Nå. Er det ikke den samme rune her? Jo. Hvad? Breathe in the atmosphere. Au. Han lyder godt nok handicappet. Bare rolig, nej. Hvem skal så gå top? Ham der, der bosser? Han klager lidt. Bare rolig. Man skal bare tage sig sammen, ikke noget bare at sige. Jo. Vi kan da ikke gøre det, vi må tro det. Bare take your shit together. I er meget to farlige. Okay, bag til tower. Kan jeg egentlig bruge min kugle på? Men min kugle blinder jo også et tag, så man kan egentlig bruge det på, hvad hedder det? Gen? Hvorfor? Oh. Kan jeg egentlig bruge min kugle på gen? Hvad fanden er det kugle for noget? Det er der, hvor det blinder. Og med også et tag. Hvad spørger du? Men han har jo ikke det der normalt. Det er stadig også et tag. Hvad laver du, Vise? Nå, er du helt dernede. Nej! Yes, jeg er sådan. Ja, bare gå. Ja, gå. Hvad? Ja. Men nu er så træls. Bare for at få op på mig. Bare, eller bare til minions. Jeg tror, du skulle. Nej, bare gør det. Hvor langt hop skal han? Ja, det er når han brugt alle sine skud på. Det er når han brugt lidt til skud. Så du har lige gået ham, eller hvad?
Jeg tror bare, vi kører lidt sikkert i den her rum. Det er bedre end sidste gang. Det er det. Sidste var det godt nok lidt noob-agtigt. Supporten var god, men jeg kendte mig ikke. Wow. Lamt. Hvordan kan man blive stunnet af ild? Jeg tror, du har brugt 5 abilities, så blev man stunnet af hun. Med ild. Ingen gang, ikke engang elektricitet. Den kan jeg også stoppe på. Det er et uld. Ah, ikke så fedt. Hvad fanden? Hvem lyver? Det var Babusa. Det var den der gamer. Ja, det gamer. Rune, jeg håber du får det til mig. Ja, det skal jeg sgu nok med den her. Bare har du to af på? Har vi det? Ja, både junglen og... Og Jax. Ja, Jax nemlig. Fuck mig nederen. Vi tror på dig. Jeg er bare lidt. Ah, ikke cool. Ikke cool. Ikke godt. Bort, jeg glemmer ikke knight mig. Ah! Jeg er stedet med dig. Lige prøve at se, jeg har intet mana, men fuck det. Vi fortsætter. Jeg beder, vil I se. Nej. Jeg har ikke penge nok. Hvad har du ikke? Jeg har ikke penge nok. Jamen, jeg mangler... liv og... Hvad hedder det nu? og mana. Der var det. Og se dig i mid-brand. Han er væk nu. Han er lige væk, ja. Han er lige forsvundet. Kan vi klare en? Tre, nej, eksempelvis tre. Ja, det vil jeg ikke helt mene. Jo, hvis vi har en Steffen, der går rimelig tanky, så han kan tank næsten det hele. Ellers så er det sådan, at vi kan klare den. Rimelig tanky? Hvad skal jeg så købe for at være mega tanky? Liv, armor og masser af fælde farver. Og masser, nej masser af hvad sådan. Ikke masser af fælde, for det skal jeg ikke. Armor og magic resist og fælde. Okay, ja. Okay. Det er sådan set det, jeg plejer altid at købe. Jeg må godt lige lade. Hvad? Modstanderen må godt lige lade sig til en folde som fælles. Få dig en blomst der. Okay. Ja. Hyggeligt. General? Måske. Jeg tror, hvis du kan, kan du så bruge at gå top. Nej, ikke egentlig. Det er bare, hvis de pusher for meget der, så tager vi ikke penge. Nå. No. Bare så vi holde tower der. Skal jeg gå derop nu og så, eller hvad? Nej, der kommer en. Prøv at ordne Geo 2, så det er sådan lidt svært. Bare try to survive. Bare gå derop med den. Okay. Jeg tager lige og går et andet sted hen. BBB. Jeg beder lige. Jeg har råd til en item. Fedt, tror jeg nok. Wow. Bare prøv at gå op og hjælp hende. Hende? Er der en pige heroppe? Ja, hende som lige kan ikke. Nå. Nu kunne jeg lige have en 3. Sådan der. Det er easy. Pas på, at Jin er væk, men det er han ikke. Det er ret, pas på, at de er lige højere lidt end jer. I know. Det var da på
tidlig idiot, der kunne finde noget at komme ind igen. 2 har reconnectet. Hvad fanden sker der for dig? De har været signal, og så røg nettet. Nej, strømmen røg. Ligesom for ellers tid. Strømmen røg. Han har lige lidt strøm til over os. Nå, han har lige strøm nok til at komme ind i LOL, eller hvad? Det kan jeg huske, det var et lille lag. Og så gik strømmen, og det var 2, der havde bærebare. Mig og en anden en. Du skal lige hjælpe Junker med at få de første monster. Nå. Oh. Han er ikke særlig højt level, så... Han kan ikke gøre det. Der var sgu da en idiot der. Går du bare godt, eller hvad? Så, og når hende, når Katarina, når hun slår rundt, så skal du ulte hende. Hvis du har ult op. Hvor længe har Jackson været ude? Tak. I 10 minutter. Holy shit. Aktiverer sit ultimate, fordi sådan gør han bare med de fleste champions. Og rulle en professionel gangster, der kommer. Yes, yes. Rulle, kan du komme til at hjælpe? Skal jeg hjælpe? Nå, der er 2 personer. Jeg er bare lidt. Jeg kommer nu. Gammelt. Ej. Sådan der, easy survive. Ingen gang tæt på dig. Er du sikker? Ja. Isse. Vi kan godt arrangere os, hvis det er. Ja, det er bare uden kontrol hele tiden. Ja, ja. Ah, vi bundede 4 gange indtil videre. Hvad laver du så? Du løber bare ind. Jeg jagter bare min tvilling. Det er fucking mig, der er storbror. Skrid. Jeg blev født 5 sekunder før ham. Det er da, du laver level og mindre og sådan noget. Ja, fuck det. Det fungerer fint. Det er lige der. Nå, det var det sikkert lige, hvad. Nope, han brugte fucking ult for at komme væk fra det der. Hvad fanden sker der for det? Ej. Jeg kan spørge hende, der hun er der. Ja, hun er helt grimme. Killing spree. Thunder, easy. Der er et SS her med. Sure.
turret med. Hvad? Fik lige bare lige en turret med. Wow. Det lå til at ramme til. Fuck, man. Oh shit. Ah, fuck. De kunne også bare lære at lade være med at miste strømmen hele tiden. Easy. Det er klart. Jeg ved ikke, hvad ham den er. Han stod bare i sit uld hele tiden, og var på min stadig skade. Godt, der er gang på toppen, fuck det. I'm moving as fast as I can. Jeg ser spot. Fucking shit. Pas på, der kommer måske en der. Bare hvis du kan walk der. Done. Ja, løb. Nå, den kunne man bare gøre. Ja! Fuck, man. Det var sådan, jeg kom til at sige, ey, jeg skulle da liv. Tryk F. Hvad? Ej, jeg har altså... Mit flash, det er altså også med dig. Det er mit ikke. Hvad er flot? Det der, hvor du hopper lidt. Nå, det tror jeg ikke, jeg har. Har du heller ikke. Det eneste hop, jeg har, det er min ult. Det er jo lidt dyrt til at flashe. Er det gratis, så har du det været 300 sekunder. Nå. Ja, jeg har fået hikke. Nå, tilbage igen. Der er sgu da en killing heroppe. Yes. Jeg løber top. Yep. Kom der, er du klar? Pas på, du bliver flægt. Jeg kommer. Jeg er klar til at redde dig nu. Fanden er jeg? Ah. Jeg kommer her for lige safe. Sådan der. Du skal double beam. Ja, det ved jeg godt. Jeg skal bare hurtigt dræbe hende. Hun døde af autotale. Vi dræber ham der nu. Okay. Fanden er han kylling nu, eller skal jeg... Jeg tror, min modstander ikke ligger. Haha, stemme nu løber du. Fuck din shit, man. Nå, tilbage at købe, jamen jeg har noget. Den der. GG. Du. Han går ned med dig, vil jeg sige. Det går godt. Jeg har fået 2 kills. Nice. Hvad sker der? I er virkelig dumme. Skal der hjælpe i bot, eller hvad? Nej, jeg synes, at den kommer. Okay. Holy fuck, jeg er hurtig, man. Jeg fanger mig aldrig. Nej, ikke gør det gør. Bare gå. Hvad? Bare hvis du skal tage over. Nej, jeg kan faktisk godt hjælpe dig, hvis du går mod ind. Jeg kan sagtens hjælpe dig, hvis du går mod ind. Okay. Jeg står bare i baggrunden og aktiverer, så jeg bare kommer. Angreb. Ups, jeg kommer til at glemme det, hvis du fik. Fuck, du er spæde! Hvad fuck? Jeg glemte, jeg kan lige tage hands med ultimate for anden gang. Ej, hvad fanden. Hvornår kan du så ulti igen? Kom lidt. Ja, jeg prøver jo også på. Lidt mere skulle jeg nok tage den. Kan du? GG, må jeg godt sige det? jeg tænkte lige, okay, aktiver ultimate, så trykker jeg højre klik, og så skyder den. Nej, hvis jeg skal klikke, når jeg finder den, hvad er det nu, så når jeg skal klikke guld.
Altså, klik ud, så begynder den at skyde. Jeg klikker bare højreklik, så gik jeg, så Kane slet mit ultimate. Yes, og så fuck man. Det, og så var det næsten pludselig en EB2, og jeg kunne ikke lige hjælpe der. GG. GG VP. Ah, den der. Fuck, jeg er meget af det. Costa, hvorfor angriber vi ikke ham, ikke? Fordi det er VC. Du, Costa. Jeg vil godt have ham lidt længere op, hvis det var. Bare gå imod ham. Hvis jeg kunne en minion. Prøv at mindes nemlig svamme. Rampage. Easy kill. Easy kill, easy steal. Hvad fanden laver hun? Det går bare mod mig. Okay, det er ham der gør, så jeg godt forstå. Det havde jeg ikke sagt, at du kunne se. Det er sjovt, ja, på en måde det. Yes! Woo! Det er sådan en evighedskampen også. Ja, det ved jeg. Men det fungerer da rimelig fint. Når to tanks mod hinanden, så bliver vi bare ved at være slået. Nej, du. Og det er hverken særlig hurtigt, når vi slår hinanden. Nej, det er det fandme ikke. Det er sådan... Dik, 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 dik. Jeg får da ikke meget fart på med at slå, man. Jeg tror også, jeg havde musklerne til det. Shit, jeg har mange minions i forhold til alle andre. Mange minions har du da? Ja, 145. Wow. GG. Jeg har mange kills i forhold til alle andre. Ej, okay. Ja, jeg har ekstra mange kills, så. Jeg har lidt ude i forhold til alle andre. Ja. Du gemmer dig bare, lad os andre dø. Nemlig. Nej, nej, nej. Jeg kan bruge lidt hjælp herinde. Nå, det kunne det. Nå, okay. Jeg tror også godt, du kunne bruge noget hjælp, Steffen. Det er faktisk godt set, må jeg nok sige. Og så kan du tage cancel i mit ult igen. Jeg skal nok lige hurtigt redde dig. Fuck, du kører godt med det ult der, hva'? Ej, føj. Jeg synes faktisk, det går rimelig godt der. Holy shit, jeg kom faktisk længere, end jeg troede. B. Jeg havde ikke troet, jeg ville komme så langt der. Jeg havde troet, at hun havde dræbt mig for længst. Nå, skal vi se. Ah, skal jeg have noget? User joined your channel. Hello? Hej. Nå, skal vi se, hvem det er? Hvad så, DD? Hun er ved at overhælde dig i kills. Jeg fik lidt spat. Hvad? Min lyd begynder at lagge på computeren. Og nu er du på mobil. Yes. Er det bedre? Ja, jeg tænkte, det er sådan normalt her. Det fucker et eller andet op, så tænker jeg, den er bare som ekstra lager. Så den burde man is bare kunne pille fra, og så burde den op. Nej, Destiny går umiddelbart af. Computeren. Jeg tror vi fik sådan cirka 10% med hvad du sagde. Sådan cirka. Hvad? Mikrofonen den hakkede sådan dæk. Sådan en gang imellem. VC, kommer du lige hen til Drake? Ja, bye. I begynder bare. Okay. Okay, jeg kunne lidt. Nice! Og der er tre ind med.
og der er de alle tre, tror jeg, skal lige se. Et ult. Nå, der er blevet brugt to ultimates på mig. Fuck, han skadet slet ikke noget. For hvem? Nå. Hallo. Oh my god, I got rigged, boys. Gør vi eller gør de? Jeg synes, det er jer, der løber, så jeg vil mene jer. Ja, det tænkte jeg også. Ja, det kan høre med nogenlunde. Okay, men jeg gik i hvert fald lige i gang med at ren. Jeg vinduet, ny. Jeg kommer nok bare på en gang om morgen. Det var i orden. Sådan, de er surrender. Ja. Vi ses i morgen, Daniel. Jamen, tak. Lige måde. Så godt. Okay. Lige måde. Easy, sådan der. Du er lige level 4 med Malphite. Er jeg det? Ja, det står der her i chatten, general 18. Achieved the mastery level 4. Nice! Nothing with Malphite. Eller andet. Rune, jeg fik næsten til at kende sig. Enforcer. Film er stadig general. Ja. Jeg fik næsten til at fisse bare ud. GG. Tak fordi I så med YouTube. Eller hvad I nu vil blive kaldt derude, fordi I er ikke så gode til at skrive en kommentar. User in your channel time. Men ja. Skriv en kommentar, okay? Så jeg ved, at jeg ikke bare snakker til en dør. Eller en dør, eller en computer, eller hvad fanden du må kalde det for. Så tak fordi I så med. Kamp nummer 10. Det vil sige 10 uger i streg. Tag den. Hej.